vi beder jer om at ophæve tiden. Lad timerne forlænges til dage, og årene blive til sekunder. For nu kommer historiefortællerne fra nær og fjern for nok engang at samles om en dør og fortælle. En af deres historier er dørens ritual. Den er inspireret af legenden om manden, der ikke vil dø. I dørens ritual bruger vi selvfølgelig en dør. Dørene er som mure. En mur falder, en mur rejses, en dør åbnes, en dør lukkes. En anden historie fortæller om en mand fra landet. Traditionen tro bliver han spillet af en kvinde. Han kommer til døren og beder dørvogteren om adgang, men bliver bedt om at vente. Han venter og venter, og mens han venter, møder han mange mennesker. Nogle vil ham noget, andre kommer bare forbi. Enhver har sin egen historie. Historierne gror som forskellige træer, men efterhånden som de gror, kommer deres grene til at vokse ind i hinanden. De fletter sig sammen til skabelse, til kosmos, og de bliver til én skov. Historien Kaosmos. Jeg leter efter landet hvor man ikke dør. Hvis du vil, kan du vaske mig. Ren. Det haster endnu ikke. Slår du dig ned
cannot grant admittance at the moment. Men der vogter han siger, at han ikke kan give ham tilladelse til at træde ind nu. The man asks if he will be allowed in later. Manden spørger ham så, om han der vil få lov til at træde ind senere. It is possible, Det er muligt, says the doorkeeper, siger dørvogteren. but not at the moment. Dørens ritual er begyndt. Roberta spiller moren, der leder efter sit lille barn, der er blevet bortført af døden. Sveni, chiamala mamma che la te trea. Porta che mena all'estrema vorrei al paese di Rotacara di Magù. Tina spiller landsbyens brud. En fagnfuld af sæd, og her er et fint land. Iben spiller manden fra landet. Du gamle mande, der var ingen, der så det. O gamle mande. Arai siempre aprendo. Og Isabel er min tvillingesøster. Julia spiller Donja Musica, der trøster dem, der lærer til tårne triller. Frans spiller djævelens arveløse søn. Tortgej spiller manden, der ikke vil dø. Det haster endnu ikke. Jeg er dørens vogter, og Kai spiller sømanden, der har set en havfrue. Vi er frø, du lille sømand, vi er frø. Over havet månen stiger, skinner lidt på hvert et skib. Kun den og havet kender hende, du har søgt. Noget donder hæftigt bag dig, puster dig, nakken ind. Vi er frø, du lille sømand, det er frø. Before the law stands a doorkeeper. To this doorkeeper there comes a man from the country. And prays for admittance to the law. Hvis du har råd til at skrive vers, der skal du se 7 digter og skrive til verbet. En byggermand og byen, en sorg, der han blev født, en der måler himlen op og nikker. En dem på og kalder med navn, en sats og hæsens ved, en der åbner en levende rotte. Vi er videnskabsvenner, tog for frier. Den søvne skal du selv være. Se, jeg
vandre min vei med den frie manns skritt, uten horde og uten stamme, til tid med glassenes sang under den høyre himmel, mens jeg fløyter for mitt folk av vantro. En favn fuld af sæd, og her er et fint land. Kan du da ikke kaste din sæd og leve her i munter stand? Skal jeg kaste den ut på sand og gjøre det til fruktbart land? Til verdens 7 gange. En gang i et hus i land, en gang i et misforstånd, en gang på et hospital for sindssyge, en gang i en medemark, en gang i et klostertårn, en gang i en svinesti, alle 6 husker svig og misbliger. Men hvad stiller du nu op med det? Der sad en mor hos et lille barn. Hun var så bedrøvet, så bange for at det skulle dø. Det trak så sejt det vejr. Der bankede det på døren, og ind kom en fattig gammel mand. Det var kold vinter, og vinden blæste, så det skar i ansigtet. Og da den gamle mand rystede af kulde, og det lille barn sov, gik moren hen for at sætte øl i en lille potte hen i kakkelovnen, og det kunne varmes til ham. Og den gamle mand så vugget, og moren så på sit syge barn. Nej, vi kan jo bære det op. Tror du ikke nok, at jeg beholder ham? Sagde hun. Og den gamle mand, det var døden selv. Ikke så nek. Ja, her var der stået lidt.
så underligt, det var døden selv. Morens hoved blev så tungt, og nu sov hun. Men hun sov kun et øjeblik, så får hun op. Den gamle mand var borte, og hendes lille barn var borte. Han havde taget det med sig. Den stakkels mor løb ud af huset og råbte på sit barn. Dai svegli, chiama la mamma che la te trea. Porta che mena all'estrema borea al paese rottacchione di Magù. Ude midt i sneen sad en kone i lange sorte klæder, og hun sagde: Death has been in your home. Døden har været inde i din stue. Jeg så han skyndte sig bort med dit lille barn. Se mig blot, hvor vej han gik, sagde moren. Konen i de sorte klæder sagde: før jeg siger den, må du først synge for mig alle de sange, du har sunget for dit barn. Jeg er natten, jeg så dine tårer, mens du sang dem. Konen i de sorte klæder sagde: Go to the right, into the dark pine tree wood. There I saw death run away with your little child. Gå til højre, ind i den mørke grænskov. Der så jeg døden tage vej med dit lille barn. Una madre sedeva accanto al suo bambino. Era molto triste, aveva tanta paura che le morisse. Bussarono alla porta dentro un povero vecchio. Era un inverno ben rigido, il vento sferzava il volto. E siccome il bambino si era assopito e l'uomo tremava dal freddo, la madre si avvicinò alla stufa per scaldargli un po' di birra. Intanto il vecchio cullava il bambino. La madre guardò il piccolo malato e disse: credi che lo perderò? E il vecchio, che altro non era se non la morte in persona, fece solo uno strano cenno col capo e la madre abbassò gli occhi in grembo e le lacrime le scorrevano sul viso. Sentì un gran tristo. Ma un attimo dopo sussultò: il vecchio era scomparso, anche il bambino. L'uomo se l'era portato via con sé. La povera madre uscì di casa chiamando il suo bambino. Slå du dig ned på denne jord, der skal din mor. Vi har endnu masser av tid. The man from the country thinks the law should surely be accessible at all times and to everyone. Mannen fra land og synders, at loven burde være tilgængelig for alle til enhver tid. But as he takes a closer look at the doorkeeper, he decides
that it is better to wait until he gets permission to enter. Med slutter han sig alligevel til at vente. The doorkeeper gives him a stool and lets him sit at one side of the door. Vogteren giver ham en skammel, og lader ham sidde ved døren. There he sits for days and years. Der sidder han i dages, i årevis. Nu titte til hinanden, de fagre blomster små. Det haster ennå ikke. Bank på døren. Og den vil bli åpnet for deg. De muntre fugle kalde på hverandre. Nu alle jordens børn deres øjne opslår. Nu sneglen med hus på ryg vil vandre. Den hæver ud og skær. Han føder fugl og markens lilje klæder. Dog menneskenes børn har han
smager bedst. Må jeg få lov til at komme ind nu? Nej, ikke endnu. Steps in the night, footprints in the dark. Even butterflies must earn the living. Fjender vel imod sig. En starter på sin fridag, en slutter sin arbejdsdag, en der underviser fattige helt gratis. Men ingen læst og ingen klæbe slår til her. Den syvende skal du selv være. Så mild og stille, med drømmedufte og mark og vang. På sølvstreng glimrer den friske kilde, og fugl og sødme og fuglens sang. Jeg plukker fløjlsgræs og rider spore, jeg plukker mandstro og jomfrusko. Snart kommer prinsen fra eventyret, munter mit hjerte kan finde ro. Hans silkekappe har gyldne knapper, gæt gynger fjeren på hans beret. Og han er mandig og stolt og tapper, og på hans skjold er der ingen plet. Jeg plukker fløjlsgræs og rider spore, jeg plukker mandstro og jomfrusko. Men hvis han ser mig i pigevrimlen, munter mit hjerte kan
hjertet hamrer, når blodet strømme, mens barmen runder sit hvide lin. Snart kommer helten fra mine drømme, skønt ingen ved, det er han dog min. Jeg plukker fløjlsgræs og rider spure, jeg plukker mandstrå og jomfrusko. Der giver jeg alle mit hjertes blomster, for du har taget mit hjertes ro. Vi do appuntamento su un lago d'oro. Hvor der hverken var skib eller båd, men over den måtte ville hun finde sit barn. Og lagde hun sig ned og begyndte at drikke søen ud. Nej, det går aldrig, sagde søen. Lad os to holde os ind og blive enige. Jeg holder jer samlet på bærler, og dine øjne er de to klareste, som jeg har set. Vil du græde dem ud til mig, så skal jeg bære dig over til det store drivhus, hvor døden bor. Cosa non darei per ritrovare il mio bambino? Hvad giver jeg ikke for at finde mit barn, sagde moren, og hun græd endnu mere, og hendes øjne sank ned på søens bund og blev to kostbare perler. Bimbo mio! Der var ingen, der så det, gamle. Søens bund og blev to kostbare perler.
E la povera madre pianse tanto che gli occhi le caddero sul fondo del lago e divennero 2 pietre preziose. Before the law stands a doorkeeper. Lovens nåde inte vokter. Ser du nu din elskede, der skal du se at syv skal efterstræbe barnet. En bytter hjertet bort, en betaler for sig selv, en der altid spiller dem, der drømmer.
The man from the country makes many attempts to be admitted to the law. Mannen fra landet gør mange forsøg på at blive lukket ind til loven. The man sacrifices everything, however valuable, to bribe the doorkeeper. Han vender alt på kostbar det The doorkeeper accepts everything, but always with the remark, I am only taking it to keep you from thinking you have omitted anything. Jeg tager kun imod det, for at tro, at du har ladet Svetten laver fører i mitt ansikt. Jeg laver fører i jorden uten opphør, her hvor det hele snart vil ende, og hvor allting skal begynne. Cosa non darei per ritrovare mio bambino che la morte ha portato via con sé? Hvis du kjenner veien, så har du ikke bruk for øynene. Jeg knytter mine never fast og fører ploven dypt i jorden. I årevis har jeg arbeidet her. Det ikke merkelig hvis jeg utmattet. Stig opp! Reis deg til live! Nej, ikke endnu. Der kommer hendes gode med slukte lanterner, som sit under liljer i nat. Der spejder hendes sømand på rækken derude. Det er fred, du lille sømand, det er fred. Det er hende, du har søgt. Det er fred, du lille sømand, det er fred. Sitter i Havana, hun har ingen tænker for, sitter i sit fødsel. Gå din vei, kvinne. Du foregriper tiden. Det är Ljungman Jansson, redan friska morgonvinden. Where there is sea, there will be cornfields.
Var det en virkelig handling, eller var det teaterfiksjon? Seden ut på sand og gjør det til fruktbart land. Tabita, kom!
ikke kommet endnu, sagde den gamle gravkone, som gik og passede dødens store drivehus. Sagde moren, gravkonen sagde. Og hvert menneske har sit livstræ, falder sin blomst. De er som andre vækster. De har hjerteslag. Gå efter det, måske kan du kende dit barns. Men hvad giver du mig for at sige dig, hvad du mere skal spørge? Jeg har ingenting at give, sagde den bedrøvede mor. Gravkonen sagde, du kan give mig dit lange, sorte hår, så skal du få mit hvide igen. Det bliver jeg da med glæde, sagde moren. Smukke hår og fik den gamle Snehvide igen. Og så gik de ind i dødens store drivhus. Esto no puede ser no más que una canción. Quisiera fuera una declaración de amor romántica sin reparar en formas tales que ponga un freno lo que siento raudades. Te amo, eternamente te amo. Si me faltaras, yo voy a morirme. Si he de morir, quiero que sea contigo. Mi soledad se siente acompañada. Por eso a veces sé que necesito tu mano. Cuando te vi, sabía que era cierto este temor de haberme descubierto. Tú me desnudas por 7 razones. Me abres el pecho siempre que me colmas de amores, de amores. Den bedrøvede mor bøjedes over alle de mindste planter og hørte ind i dem, hvordan menneskehjertet bankede. Og i alle millioner kunne kende sit barns. Ecco il mio bambino. Der er det, råbte hun og strakte hånden ud over en lille blå krokus. Med et susede det iskoldt i salen. Og den blinde mor kunne mærke, at det var døden, der kom. Hvordan har du kunne finde vej hen, spurgte han. Her var mit barn tilbage, sagde hun. Her har du dine øjne, sagde han.
en dyb berømthed ved, og jeg skal sige dig navnene på 2 blomster. Valmue, forglemmer jeg. Og du vil se deres fremtid, deres hele menneskeliv. Og morgensånet, og det var lyksaligt at se, hvordan den ene blev en velsignelse for verden. Se, hvor meget lykke og glæde, der udfoldede sig rundt om. Og hun så den andens liv, og det var sorg og nød og rædsel og elendighed. Hvilket det med ulykkens blomst, og hvilket er velsignelse, spurgte moren. Det siger jeg da ikke, sagde døden. Men det skal du vide om mig, og den ene blomst var dit eget barn. Det var dit barns skæbne, du så. Der skreg moren af skræk. Qual è il mio bambino? Helgate mig, mit barn, sig mig det. Qual è il mio bambino? Salva il mio bambino da tutta quella miseria. Portalo via piuttosto. Dimentica le mie lacrime. Dimentica le mie preghiere. Hejs, mit barn, fra al den elendighed. Hvad det kalder abort. Glem mine tårer. Glem mine bønner. Jeg forstår dig ikke, sagde døden. Vil du have dit barn tilbage? Eller skal jeg gå med det derind, hvor du ikke ved? Der vred moren sine hænder. La madre cade in ginocchio. Faldt på sine knæ og bad. Starcendosi le mani e pregando. Non mi ascolta. Non mi ascoltare. Med hendes barn ind i det ubekendte La land. morte andò con il suo bambino nel paese sconosciuto. Butterfly knows, the butterfly dreams, the flower springs up from the weeds. White butterfly amongst the corn, out of a worm a spirit is born. Black butterfly amongst the corn, summer has come as a storm. Til med glasset sang den uhyre. Mens jeg fløjter for mit folk af Sibylle, for mit folk av vantro, og jeg kjenner en ny drømme med hånden blant så mange usynlige væsener. Den sti for her du går,
his many years, the man fixes his attention almost continuously on the doorkeeper. I disse mange år iagttager manden dørvogteren. He curses his bad luck in his early years loudly and boldly. Han forbander sit uheld i de første år, højt og hensynsløst. Later, as he grows old, he only grumbles to himself. Senere efterhånden, som han bliver gammel, brummer han kun. He becomes childish. Han går i barndom. Now he has not very long to live. Han ikke lang tid at leve i. Alle stræber dog efter loven. Hvordan kan det da være, at jeg er den eneste, som har søgt om adgang i alle disse år? No one else could ever be admitted here, since this door was made only for you. I am now going to shut it. Nu er tiden inde. Sig mig, hvem spiller egentlig hovedrollen i denne forestilling? Det gør den, der dør til sidst. Er det det, som er teater? Ja, det er teater. En tråd fuld af list og bedrag. Rollen dør, og skuespilleren vender tilbage til livet. Og når så alt som skrevet er sket og gjort, skal 7 følges ad i graven. En lå ved spændte bryster, en griber efter barmen, en der kaster Karl bort, når det er tomt. En knokler som en gate, en stiger op mod månen, en der hjælper fattige til at sejre. Du går under verdens gravsten, den 7. skal du selv blive. Il
Feeling. There's a brand new feeling in the air. See, can't you see? Can't you see the clouds? Can't you see the clouds gathering? Look, over there. Can't you see the clouds gathering? Don't let it be today. Don't let it be Came to my door and knocked. I asked, who is it? You answered, it is me. And the door was not open. Time went by, you returned and knocked at my door. I asked, who is it? You answered, it is me. And the door remained closed. More time went by, and again you knocked at my door. I asked, who is it? You answered, it is you.